Så blev det lørdag, og ved siden af en hot rod og et metalskilt med en Pontiac GTO og en fjerdedel af en cocktailflaske og en navkapsel fra en Morris, så kan man selv se, hvad klokken den er nu. Og i dag så har jeg faktisk haft lidt travlt, som jeg også sagde i går. Og jeg har gået udenfor det meste af dagen i dag. Det er så derfor, jeg stadig har gangsterhue på og min sparkedragt, som jeg sagde til Melanie på et tidspunkt. Fordi at i går, der hentede jeg sådan en genbrugsting, som jeg har fået ganske gratis, dejligt. Og det har så gået og rodet med, og så lavet lidt om på, og så få noget sådan lidt nyt, sjovt ud af det. Og for en gang skyld, så viser jeg ikke, hvad jeg har lavet i dag, fordi at den historie, den kommer først en gang i næste weekend måske. Og hvis der er nogen, der tænker, hvorfor det, så er det bare sådan. Men det får en historie om, når den film kommer, hvorfor at jeg lige har gjort det på den måde. I går der lavede jeg det der multiplayer, jeg havde inde på Farming Simulator, og en eller anden sjov grund, så var det, der skrev til mig, det er godt nok sjovt, der lige pludselig er en dansker, der spiller multiplayer. Det var så lidt overrasket over, at der ikke er ret mange, der gør det, åbenbart. Nu ved jeg så ikke, hvor tit ham, jeg spillede sammen med, han er på. Men en anden ting, som jeg så var lidt overrasket over, det er, at nogle af dem, som jeg skrev sammen med inde på YouTube i går, og så nogle af de andre dage, sådan lidt i hvert fald, kunne åbenbart ikke finde mig derinde på der Farming Simulator multiplayer ting. Og det forstår jeg så ikke lige helt, og jeg var faktisk på i sådan cirka 3 timer, så der var i hvert fald muligheden for det, og jeg var faktisk på sådan meget tæt på det tidspunkt, som jeg sagde, at jeg ville være der. Jeg ved ikke lige helt, om jeg gør det igen, eller hvornår jeg gør det igen, men hvis jeg gør det igen, så kommer der en anden melding her på YouTube om det. Og mere var der sådan set ikke at fortælle i dag, desværre.